Det her bliver de rigtig glade for. Det tror jeg. Åh, hej! Og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Det her, det er en lille bonus, de 100 år med Disney. Og det handler den her video om, at jeg har lavet en Facebook-gruppe, der hedder 100 år med Disney byttegruppe. Inden for Facebook, og I er velkommen til at tjekke den ud, og her derinde kan man gå ind og bytte alle dem, man har, til nogen, man ikke har, så man kan få fuldendt sin samlealbumsmappe. Og indtil videre har jeg Bambi på dansk, og Peter Pan, og Peter Plus. Og der kommer rigtig mange til at, i løbet af tiden, at jeg kommer til at have mange. Men tjek den ud, og husk at del gruppen, når jeg er derinde, og så vi kan få et kædereaktion på alle dem, der har de samme kort, til at få nogle nye, så de kan være helt færdige med bogen inden den 24. december, for der slutter de med samlekortet. Og det er lidt hurtigt, synes jeg. Det er lidt hurtigt. Det er faktisk kun en måned, det holder til. 2 måneder. Sådan cirka. Og jeg håber, at vi bliver færdige. Men vi slutter ikke her. Jeg synes, det vil være synd, hvis jeg kun skal snakke om det. Så vi laver en episode 6 af åbning. Og jeg har allerede åbnet en, for det var en af mine hjemmevejledere, der kom og ville se, hvad det her var. Så kan I se, hvad jeg får. Jeg har fået æslet fra Peter Plus og Elsa. Og Dumbo og hans mor. Ej, det er en helt sørgelig. Ja, det er den sørgelige. Jeg tror, det er der, hvor den... Jeg ved ikke, om det er der. Det er lige, hvor Dumbo blev født, eller blev sendt ned. Og så har vi Enchanto. Ej, det er fedt. Og det går vi i gang med. Og jeg troede faktisk, det var i nummerordens rækkefølge. Det er det så ikke. Så vi skal være nummer 13. Og det er en lille bonus. Og der har jeg allerede en i forvejen. Så det bliver nummer 2 i den her album. Så vi putter Dumbo ind. Det var nummer 13. Og den hedder Fro Jumbo. Fro Jumbo. Det er rigtigt. Så lægger vi her. Så. Og så læser jeg her for jer, hvad der står. Fru Jumbo er en sød og kærlig elefantmor. Selvom de andre elefanter gør grin med Dumbo, ser fru Jumbo, hvor særlig hendes søn er, og holder ham præcis, som han er. Sådan skal det også være. Så kommer vi til 44. Det er så pænt af von Blüsen. Eller æsel, hvis du skal virkelig... Og det er nummer 44, det æsel. Der står ikke rigtigt om æsel på den måde. Så den sætter jeg bare på. Der står en lille, der står tierdyr og æsel. Men det venter vi med, når jeg har fået tierdyr, så vi kan få det sat i én fortælling. Ja. Som I kan se her. Der står også noget med æsel og tierdyr, men jeg venter, jeg får tierdyr, så kan jeg gå i gang. Men jeg kan fortælle om... jeg ved ikke, om jeg skal fortælle om hele... Jo, om hele Peter Plus, der er der her. Peter Plus. Plus rumlende mave må vente på honning. For hver eneste honningkrukke i huset er tom. Plus går mod ud i skoven for at finde noget mere, og der møder han alle sine venner fra 100 meter skoven. Ja, ja. Og så står der faktisk bare æsel her. Det står bare æsel. Men vi venter med at skulle læse det, når jeg også får tierdyret. Og den næste, vi skal til, det er så Elsa. Og det er ikke helt bestemt Elsa. Jeg tror, det er en sjælden kort, jeg har fået. Fordi, kan I se det? Der glimmer. Man kan også mærke, der riller. Det er et sjældent kort, tror jeg, når der er sådan noget på. Så det er ikke alt, det er lidt svært at få skaffet. Jeg ved ikke, om det er. Eller det er lige så nemt at få det i andre steder. Men, andre kort.
Men jeg har det, og det er, vi er her nu, og den står nummer 81. Ved Elsa. Fedt. Og det sætter jeg på, fordi, sådan. Og nu kan jeg læse om Elsa også, fordi jeg læste jo sidst om Anna. Og jeg er Elsa. Som I kan godt se her, der står Anna og Elsa, så nu kan jeg læse de to. Er det ikke smart? Jeg kunne også vende med Olof, men det venter vi med. Nå, Elsa kan skabe is og sne med sine magiske kræfter, men det er først, da hun er flygtet fra Arendal, at hun begynder at acceptere sig selv som den, hun er. Hold op, har jeg ikke læst den før? Det synes jeg. Nå, lige meget. Ja, så skal vi videre til Encanto. Og det er nummer 91. Der står bare Isabelle. Kan jeg lige se på kortet? Det er bare Isabelle. Og der venter jeg også med, for det er jo samme på den anden, at før jeg har fået tierdyret, så vil jeg sige det helt op. Det er det samme med Isabelle og Luisa. Så jeg kan godt fortælle lidt. Hvad skal jeg fortælle? Jeg kan fortælle det der. Nej, den har jeg læst. Så fortæller jeg, vidste du? Det tror jeg ikke, jeg har gjort. Vi taler ikke om Bruno. Vi taler ikke om Bruno. No, no, nej, undskyld. Vidste du? Mandrigal-familien taler ikke om Bruno, fordi de tror, at han er en ulykkesfugl, der bringer uheld. Nå, ja. Og det var det. Og husk, jeg har lavet en Facebook-gruppe, der hedder 100 år med Disney, byttegruppen. Så tjek den ud, og det her var en lille bonus, ellers så plejer jeg at gøre det én gang om dagen. Så til vi ses igen, og I må fortsætte en god dag. Hej hej.